Hej, velkommen til En til Vlog. I dag der skal jeg til fest hjemme hos en af mine gode venner, der hedder Gustav. Han fylder 17 år. Men først så skal jeg hente en af mine kammerater, der hedder BS. / Lucas Graham. I har set ham før, og en, der hedder Victor. Vi skal købe en gave til Gustav, der holder fødselsdag senere. Jeg skal lige ud og vente på drengene, så jeg går udenfor. Drengene, de skal komme lige om lidt. Det er dem, jeg tror, det er dem. Hvad er vi der? BS, hallo BS, I kan ikke køre, BS. Stop, BS. Kan jeg komme ind? Ja. Er vi klar til fest, eller hvad? Det er vi da. Men glæder vi os? Selvfølgelig. Ja. Det bliver... Vi glæder os. Jeg har fået bagsæde, og det plejer jeg aldrig, men sådan er det. Victor, han skal altid sidde forrest. Ja. Men lad os smutte dig nedad, drenge. Og BS, du kører skide godt. Pas, du knaller den. Hvad sker der nu, Victor? Vi er på vej ind på legepladsen. Vi skal lige lege lidt på en legeplads, fordi... Vi skal have det sjovt. Vi skal have det sjovt. Så sætter jeg noget fjollet musik ind. Vi leger og hygger. Nej, hvem er det? Bumanden. Nej, drenge, vi har leget nok på legeplads nu. Ja. Vi går ind i byen. Vi går ind i byen og køber gave til Gustav, der er fødselsdag. Vi er kommet ned i Helsingør gågade, og du skal sige Alex. Hej. Alex er kommet. Alex, kom. Alex, du skal lige på en rød cykel. Du skal lige. Der er en anden person. Kan du ikke tage den, Alex? Alex, han arbejder simpelthen inde med bøger. Hvor langt har du gjort det? 7, 8, 9 år. 9 år, og Alex, han elsker bøger. Ja. Jeg har fået stoppet til at rundt. Mangler 7-8 kroner. Jeg har en 5'er. Det kan du lige se. Jeg mangler 2 kroner. Jeg har 2 kroner her. Må jeg spørge jer om noget? Hvad kan man gøre mod forstoppelse? Forstoppelse? Jeg har været hos lægen. Hold da op, han havde noget med afføring i hvert fald. Han var fandme mærkelig. Han var mærkelig, men vi gav ham lidt penge, fordi at, man skal skulle hjælpe folk i nød. Men nu skal vi ind og have tøj her i noget... Jeg har fundet noget. Vi kan skætte en scenarie her. Vi kan ikke finde noget alligevel, men vi prøver. Vi skal have noget, nogle trøjer med noget farver, ikke? Fugle, måske fugle? Jeg ved ikke, altså Gustav han er meget svær at finde tøj til. Meget. Utrolig svær. Det er svært at finde tøj til Gustav, men jeg hygger mig med de her gutter. Yes, så tager vi den her. Han bliver rigtig, rigtig glad for de to trøjer. Det er Mester August her, vi køber i. Du har en søn, der hedder... Louis. Louis, og han følger også med, så hej til Louis. Vi fik købt gave, og vi håber, at Gustav bliver glad. Selvfølgelig gør han det. Nu skal vi ind i Kvickly og have noget... Is. Nå, vin. Nå, eller is. Victor, han skal have vin, men vi andre skal have is. Isbjørn. Vi skal have is op, yes. Så fik vi der is og vin. Det er det bedste. Og Victor, han skal lige sætte sig af på mac'en. Ja. Det er der, han arbejder. Jeg har fået en is. Is gør dig glad. Jeg skal på arbejde. Victor, han kommer på mac'en, og nu skal vi cruise lidt. Vi overvejer at tage på Strandvejen. BS/Lucas Graham, han har fået en sindssygt sjov besked. Hvad er det, BS? Jeg er blevet kontaktet af Metro Express. Det er så grineren. Metro Express, de har set på mine videoer, at BS han ligner Lucas Graham. Så nu vil de lave en artikel på Metro Express, hvor BS skal skrive lidt om, hvordan det er at ligne Lucas Graham. Er det ikke for nice? Det er super fedt, altså. Så kan BS også skrive lidt om, at han gerne vil være musiker selv og sådan noget. BS spiller så godt guitar. Det kan være, vi hører det lidt senere. Se heldig. Vi var på vej hjem til Gustav, men vi er stoppet. Hvorfor er vi stoppet, BS? Fordi vi skal se på marker. Så er der mark, var BS? Der er rigtig meget mark. Hvor mange stjerner giver vi den her mark? Vi tager en 8'er, fordi prøv at se det ud. Ja, det er ret smukt. Det er en 8'er mark, vi har fat i her, og det er også kornene, de er meget gode og sådan noget. Vi har fundet en ny mark, BS. Hvad siger vi? Hvad giver vi den? Den ligger sgu lidt under, vil jeg sige. Ja, lige det, jeg siger. Jeg siger 4. Den er, der er skråning på, og den er lidt... Siger vi 4, BS? Ja, vi siger 4. Vi hopper videre. Så vi skulle komme til campingplads, og vi skal ind og sidde på campingvogn. Hvorfor skal vi egentlig det, BS? Jamen, vi skal bare se den. Det kan være, at okay. Der er nudister. Nu skal vi se på campingvognen. Mit kamera gik lige død, så vi tager den på iPhone. Yes. Der er så lækkert med campingvognen, hva'? Så skal vi over til vores campingvogn. Så er vores campingvogn her. Hvad fuck? Hvad satan? BS og jeg, vi har lige fundet, der er hoppeborg på camping. Så skal der bare hoppes. Det er sindssygt ærgerligt, vi ikke kan vlogge på kameraet, men iPhone, det er sgu også ret godt. Nu skal vi hoppe, BS, kom! Fuck, hvor er det fedt, mand. Og vi synes bare gået på en eller anden campingplads, og så er der bare hopborg. Yes. Og vi drillede bare der, men vi havde en campingvogn. Det har vi slet ikke. Vi er bare gået ind på et eller andet campingsted. Sådan er det, når man anmelder marker, så lige pludselig finder man campingpladser, ikke? Jo, man kan være heldig, ikke? Vi kommer hjem til BS/Lucas Graham. Nu vil BS vise jer noget af hans musik. Nu vil jeg lige spille lidt for jer. Så bare noget, jeg bare... Hey!
Og så fik vi sgu jammet lidt, men nu skal vi sgu over til Gustavs fest. Eller vi skal i hvert fald over til ham, og så er der fest senere. Ikke Bæs? Skal vi i hvert fald. Vi er gået på vej til stationen, og Bæs han har sat sig, for han er rigtig træt. Men Bæs, kom, vi skal videre, kom nu. Kom så. Vi skal sgu videre. Flot kamera, du har, Albert. Hey, så skal vi med toget om lidt. Lad os smutte over, Bæs. Ja, lad os gå. Kom. Vel, vi skal have kameraet med. Ja, Bæs, det er sådan noget, man laver med vlog, og så lader man blive, og så går den, og så henter jeg det bagefter. Ja, okay. Så er der Pia, hva' Pia? Hej. Det er Pia, hvad hedder I? Signe. Vera. Signe og Vera. Men Pia, vi skal altså med toget nu, så vi ses, Pia. Og det er kun én station, hvis. Nu er vi her med... Mert. Mert! Og Mert, han vil have et billede. Skal vi tage et billede? Ja. Lad os gøre det, og det er familien her. Så velkommen. Vi kom hjem hos Gustav, og Gustav holder fødselsdag, mand. Det er det. Og der er kæmpe telt. Han har allerede sat det op, så vi nåede ikke at hjælpe ham med at sætte det op. Kunne du bare klare det helt alene? Jamen altså, jeg ventede jo på det. Kom, ikke? Det, vi skulle lige jamme lidt guitar og sådan noget. Godt, jeg elsker det stadig. Godt, mand. Vi skal i hvert fald holde kæmpe fest i aften i det her telt og udenfor, og vi glæder os. Vi hygger i haven, og vi skal til at åbne bobler. Skrøster i champagne. Oh. Det ramte glasset, mand. Og BS han jammer i baggrunden. Det skal ligge. Det er lækkert. Og BS jammer bare her. Det var bare i 9. klasse, vi var sammen, jeg hyggede med dig. Og du vidste ikke, om du kunne lide mig, men du var ikke fucking 16. For når jeg rører ved din bambusblade, får jeg fucking klø. Jeg kan ikke lide dig, og du er en motherfucking skø. Elsker piger. Skål derude. Jonas han er lige kommet. Det her, det er bro from the bro. Vi skal have champagne. Skal du have noget, Jonas? Selvfølgelig. Op at tage noget, kom så. Er I ferie nu? Ja. Vi er på vej ned i et center for at købe alkohol, fordi vi har glemt et alkohol. Og den her gut er ankommet. Ja. Yep. Det er singer. Det er fucking... Og han singer, synger. Pas på den knald. Røve gummibåd. Nu skal vi tilbage til festen. Vi skal spise pølser. Pølser, pølser. Du er aldrig for noget bedre. Jo. Så er der drenge. Og drenge, I må ikke drikke vin, vel? Nej. Skal det være med? Vi er kommet tilbage, og der er kommet flere drenge. Hvad er de hedder? Albert. Det er Albert nemlig. Og jeg hedder også Albert, mand. Vidste du det? Ja. Ja, det vidste jeg godt. Det er Albert Brothers. Skal vi lave den, Kassa? Hvad? Jeg ved ikke, hvad du prøver. Albert. Lækkert, mand. Yes. Hvad er det, du siger? Det er en sådan, det er en fed kanal, Albert har. Alberts Vlogs. Albers Vlogs. Ja, yeah, man! Gå ind og subscribe. Det er subscribe. Jeg gør det senere. Du har ikke gjort det? Hallo? Drenge, er vi enige om, vi er alle andre, der er subscribet? Ja. Hvordan kan det være, at du ikke er subscribet, Jonas? Fordi jeg kender dig. Det må være... Jonas, han møder mig i virkeligheden. Du går hjem og subscriber alligevel. Jeg får min mor til det, hvis det skal være. Gutterne sidder lige herovre, men der er lige dukket. Joachim. Joachim er lige dukket op, og hans søster. Og Joachim, er du selv YouTuber? Nej. Nej. Men Joachim, han følger i hvert fald med, og du har set alle mine vlogs? Ja. Det er for fedt, mand. High five. Kalmar! Hvad skal jeg fortælle? Vi skal spise pølser nu. Nej, vent lidt, Gustav, endnu. Vi skal sige brødkniv. Nu lyver vi. Du siger det til brødkniv. Bare sige, nu skal vi... Du siger, nu skal vi have pølser. Ja, jeg siger til, når du kan komme ud, Gustav. Du siger, nu skal vi spise pølser. Nej, nu skal vi spise pølser. Ej, men det er så... Vi skal spise pølser. Drenge, vi mangler sgu da en brødkniv. Vi mangler pølsesbarnet. Jeg har en brødkniv her. Gustav, det var fandme dårligt, at du skulle komme ud bedre og lave sådan noget. Det er lorte skuespil, Gustav. Du, den er ødelagt nu. Det var meningen, vi ville snyde jer og sige, at vi havde brødkniv, men Gustav, han er så dårlig. Du skammer, Gustav. Ej, gjorde jeg? Ja. Hvad sker der her, drenge? Vi skal have flere pøller. Er der ikke lige nogen, der står en pølse i mit hoved? Hvilket glas? Hvilket festes? Og der er gratis sodavand til alle. Vi holder pølsefest og sodavandsfest. Og det er i Esbjerg 30-60. Vi er kommet op i teltet, og der er hygge. Kom så, drikke! Yeah! Arne! 17 shots. 17! Gustav, han skal drikke 17 shots senere. Det skal I ikke gøre derude, hvis I er under 17. Gustav, han skal til at åbne vores gave nu. Er du klar, Gustav? Ja, altså jeg glæder mig fucking meget. Og I ved jo godt, hvad vi har købt til Gustav. Hvad er det? Ej, seriøst? Det der, det er seriøst fucking på. Kunne lide det, hva' drenge? Ja, seriøst. Er du glad for det? Fucking Hilfiger, mand. Ja, det skal du vide. Spil øl. Det er fucking nice. Ja, ølbowling. Det skal jeg. Jeg ved ikke, hvem der vinder. Hej, skat. Og jeg får holdt med ham med ølbowling. Sig noget, drenge. Jeg sidder lige nede med vin. Det er skrubbe, mand. Bliver du endelig sød? Kan du også gå i bakken? Høj. Yeah!
skål for fødselaren, Gustav! Skål! Skål, Gustav! Det, der sker, det er, at vi har tabt nu, så vi skal til at spille noget, der hedder Ølstafet, hvor vi skal løbe 10 omgange. 3, 2, 1, go! Arh, vi klarede det godt, hva'? Ølstafet. Du klarede det ikke så godt, Troels. Du vandt jo. Jeg vandt. Så giver du lige et kys på kinden, Troels. Skål. Yes. Det her, det er Gustavs søster. Søster var Gustav. Jo, det var det. Johannes søster følger med. Det gør hun i hvert fald. Mathilde. Mathilde. Hej, Mathilde. Hej. Fucking fuld lige nu. Ja, Johannes er fucking fuld. Ja, ja. Men der gør i hvert fald gang i fest. Frederik er kommet. Er vi der, Fredo? Jeg filmer mit liv hver dag. Nej, kom. Jo. Er du her? Ja. Jeg tager hjem nu. Ja. Oh, vi er lige vågnet, og jeg tager hjem nu. Vi stod op, og vi er sindssygt trætte nu. Er det rigtigt, Jonas? Jeg er træt. Vi var vågne til klokken 5 eller et eller andet. Hold da kæft, den fest, mand. Men Gustav, han blev fejret i al sin vel. Jeg stopper videoen her, og tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at give den et like. Følg mig på Instagram, Snapchat. Instagram, Albert Dyrlund. Snapchat, Albert Dyr. Og så ses vi næste vlog. Vi ses. Abonner. Og gør det. Gør det.